Ture Film præsenterer David Dencik og Louise Hart. Uden for kærligheden. Du er ikke særlig grim med en muslim at være. Du skulle nok også kun den næste klamse jøde, jeg nogensinde har set. Har du smeltet for hende? Nej. Ej, mand, du er den vildeste smelteost. Jeg håber, jeg har som en parmesan også. Prøv, min onkel, han vil aldrig tilgive mig. Du er sådan lidt naiv nogle gange, er det ikke? Jeg er den eneste, han har, ikke? Alle de træer, der er rundt omkring os, det var vi tager hen, ikke? Det er der nu. Ja. Hvad så? Er I gået ned over hjem, eller hvad? I er lige på tur på vej til Auschwitz. Fedt. Har du været sendt min? Som om 6 millioner mere bliver dræbt, bare fordi jeg kommer til at lukke den forkerte person. Nå, vildt pus. Skal jeg have ondt af dig nu, eller? Du kan ikke bo herhjemme som en søn, og så kom sammen med din pige. Det kan du simpelthen ikke. Jeg ligger knivet med dig helt. Nej, snakker jeg glemmer dig helt. Hvor hader du sådan? Vi er din familie. Du glemte, vi er din familie. Nej, Mila, det er nu. Gå med dig, siger jeg til dig. Hvad når du kommer? Den forbudte kærlighed har en pris. Uden for kærlighed.